Alright, hej. Det vi vil arbejde med, den her satsang-session, som jeg kalder det, det er at finde dybere ind i øjeblikket, hvor at du kan opleve en frihed, en form for ubeskrivelig frihed, som er lidt tilsvarende bare at være, men at være fri fra tankemøller, at være fri fra uoverskuelighed, stress, depression og alle de her såkaldte projicerede idéer eller identifikationer, som vi har omkring os selv, som genererer vores virkelighedsbillede. Så du kan se den her satsang-session som at finde ind i et space i dig selv, hvor at du kommer til at opleve en mere direkte oplevelse eller realisering af, hvad det er, egentlig er, der foregår her. Hvad er det her for noget? Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Hvad er det mystiske ved at være i live? Kan vi på en eller anden måde navigere os, eller finde vejen dybere ind i et sted i os selv, hvor at vi føler os grounded, balanceret, men oplever en mystisk ny måde at forstå virkeligheden på, som vi tidligere ikke har oplevet, fordi at det meste af vores liv har vi været optaget i tankeaktivitet, sådan noget så som at vi har imiteret det, som vores familie har gjort, det vores venner har gjort, vores sociale omstændigheder. Så det der sker, det er, at fra en tidlig alder, der lader vi os influere af sociale koncepter, som konstruerer en form for matrix, og den her matrix har vi det med at være bundet ind i det meste af vores liv, indtil et tidspunkt, hvor det kan være, at der er en eller anden, der gør os opmærksom, eller det kan kun være os selv, der gør os opmærksom på det, men lad os bare sige, nu har jeg fået nok, nu vil jeg rent faktisk gerne opleve noget dybere i livet, jeg føler, at jeg mangler et eller andet lige nu, det kan være, at jeg begynder at finde spiritualitet eller personlig udvikling interessant, fordi at jeg søger et eller andet bedre, jeg søger et eller andet stadie i min bevidsthed, hvor at jeg kan fornemme en dybere velvære med mig selv, hvor jeg er nok i mig selv måske. Jeg mangler med andre ord en dimension, hvor at jeg bare kan få lov til at restituere, og ikke hele tiden, skal se alle de her opgaver an og analysere dem i mit hoved, og projicere mig ud i fremtiden og tilbage i datiden, og hele tiden leve derfor i fremtiden eller i datiden. Men det som vi virkelig arbejder på her, ved at arbejde på den her satsang-session, det er at prøve at dekonstruere på en måde ideen omkring fremtid og datid, og ideen omkring, at der er ting, altså jeg skal opnå, formål, at selv endda forsøge at dekonstruere ideen omkring, at du er et menneske lige nu, som sidder her, hvor end du sidder og ser den her video, men at du på en måde kan falde ind i det mystiske. Vi kan kalde det en vågenhed, udefineret vågenhed, uden at konkludere noget som helst. Fri fra agenda, fri fra betydning, fri fra sprogets betydning. At dekonstruere alt, hvad vi har lært i vores liv, således at du muliggør en nærmest en frisk ny genfødsel i øjeblikket, som kan skabe så meget kontrast, at det kan transformere dit liv i så høj grad, at det føles som en genfødsel. At det føles som, at du pludselig kan lette dig selv op, eller føler dig mere lettet, og nu er i stand på en måde, fordi at du opdager dine sande værdier i livet, du opdager dine sande prioriteter i livet, hvilket vil propellere dig i en retning, som er, at nu vil være i overensstemmelse med det, som er dybere, a.k.a. din sande natur, kan vi kalde det, hvilket er den her udefinerede vågenhed, den her nøgne vågenhed, neutrale vågenhed, men den er ikke neutral i den forstand, at det er på en måde er tomrum, metaforisk set, hvor der ikke sker nogen ting. Nej, det er en neutralitet, som er fyldt med liv, som er uvildig, men som forstår i det at være, frem for at gøre. Så det vil sige, at du kan se på den måde, at der er doership, og så er der being. A human being er det, som mennesket oprindeligt er. Vi er et menneske med værdier dybt grounded, baseret i det at være, og ud af en dyb tilstedeværenhed, der føler vi os overensstemmelse med livet, og ergo kan vi for alvor gå i harmoni og homeostasis som helhed, som civilisation, som vil hjælpe os til at forstå intuitivt, og ikke helt sådan intellektualisere alting, men at forstå ved hjælp af
at balancere intuition og intellektet. Det er det, som vi mangler i Vesten i dag. Det er at balancere intuition med vores venstre hjernehalvdel, hvilket analyserer alting, skærer ud i bidder, du ved, den videnskabelige metode, har den reduktionistiske tilgang til alting med, at vi skal specificere alting ned i så små bidder, at det bliver svært at finde hoved og hale til sidst, fordi at vi ser ikke det større billede. Så det, der sker, det er, at når du kombinerer venstre hjernehalvdel ved, at vi faktisk træner lige præcis i den her session her, satsang, der træner du, at du balancerer højre og venstre hjernehalvdel, i det, at du begynder at se det større billede. Når du ser det større billede, så ekspanderer du det ud i større systemer. Større systemer kan du se som at være med en intern, måske abstraktion eller en opfattet kaos, abstrakte fænomener i bevidstheden, som forekommer, sådan noget så som tankemøller. Jeg forstår ikke, hvad der sker i mit sind lige nu. Jeg forstår ikke min livssituation lige nu. Du ved, den her frygtfaktor, som er der, eller en stressfaktor, eller ideen omkring, at jeg ikke rigtig ved, hvad der skal ske med mit liv. Jeg er måske forvirret i henhold til, hvad der skal ske med mig i fremtiden. Hvad er mit livsformål? Hvad er min passion? Hvorfor er jeg her på jorden? Hvad er mit formål med at være her på jorden? Kan du se, det er fordi, at vi har anvendt den reduktionistiske måde, og kun tænker måske med venstre hjernehalvdel, og anvender en relativt begrænset, specificeret intelligens, som ikke er multidimensionel. Så det vi arbejder på her, det er at gøre vores intelligens mere multidimensionel, ved at kunne være først og fremmest med de her abstrakte fænomener, tilsvarende at du omfavner en virkelighed, som du tidligere ikke ville stå ved, men som du forsøgte at negligere, hvilket er frygt, og sider af dig selv, som du måske ikke vil stå ved, fordi at vi har pakket det væk fra barns ben af, fra vugge til krukke, pakker vi alle de her idéer, som vi ikke vil stå ved, væk, fordi vi er bange for at fejle, vi er bange for at blive udstedt, ikke at blive socialt accepteret. Så derfor så lyver vi, både over for os selv og for andre mennesker, hvilket indsnæver bevidstheden, og splitter bevidstheden ud i så mange fragmenter, at alle de tanker, vi tænker, de skal vi vedligeholde, fordi hvis der vi begynder at afsløre nogle af de her løgne, kan du se, så opstår der problemer, og det er ikke det, vi ønsker. Så derfor så lyver vi både over for os selv og over for andre mennesker. Så det er godt, der er lys for enden af tunnelen. Det var sådan set en introduktion til, hvad det egentlig handler om, det her satsang. Det handler om, det er super simpelt, det handler bare om at være tilstedeværende med det, som sker lige nu. Fri fra en agenda, fri fra betydning, mening, holdninger, overbevisninger, trosystemer, og hvad enten vi ellers skal kalde det her, der sker. Så det første, jeg vil invitere dig til lige nu, det er at kigge rundt i dit lokale her, eller hvor du befinder dig. Så kig rundt i dine omgivelser. Og det, jeg vil invitere dig til, det er bare at være opmærksom på det, der sker. Bare være opmærksom på, at du først og fremmest kigger rundt. Er du bevidstgjort omkring det faktum, at du bare er med det, som sker lige nu? Og du kan også validere, hvis der er nogle tanker, der viser sig, og du bliver irriteret eller et eller andet, fordi du forsøger at finde hoved og hale i, hvad der sker lige nu, så indse, at den proces, den modstand, der opstår i det, du forsøger at forstå, og også hen ad vejen, når vi arbejder videre her, bare forstå, at hver gang en modstand viser sig, og det måske bunder ud i, at du forsøger at forstå, hvad der skal ske, så indse, at der ikke er noget at forstå. Der er faktisk ikke noget at forstå. Så det vil sige, at forestil dig, at du er et kamera lige nu, og du er kameraet på din iPhone, og du filmer bare rundt i lokalet, men der er ikke nogen hjemme til at gribe fat i, hvad der sker, og forsøge at processere, hvad der sker i dine omgivelser. Så det, der sker, er lige præcis det, der sker, men uden betydning. Det er bare lige præcis, hvad det er. Så kig rundt, og få øje på, at du er vågen lige nu her i øjeblikket. Kan du validere det? At du er vågen lige nu i øjeblikket? Her. Yay! Det er måske kedeligt bare at sidde her og være vågen i øjeblikket. Der skal ske et eller andet måske. Kan du få øje på det? Måske ønsker du, at der skal ske et eller andet lige nu. Men hvad er det, der skal ske?
det, der skal ske, er tankeaktivitet. Men tankeaktivitet er den fortsatte søgning efter et bedre stadie. Og det, der sker, når vi fortsætter med at søge efter et bedre stadie, end det, som allerede er, det er først og fremmest, så misser vi pointen. Der er ikke noget bedre stadie end nuet. Nuets kraft er absolut den mest absolute virkelighed, der findes. Fri fra alle vores koncepter. Og lad os forsøge at dekonstruere alle de her koncepter lige om lidt. Men nuet i dens renhed, i dens nøgenhed, i dens fulde integritet, er absolut frihed, er absolut sandhed, er, vi kan kalde det Gud, men det kan være rimelig stigmatiseret, så lad være med at se Gud som manden i skyen, eller som en ideologi, eller som du ved, noget, som er en bestemt ting. Faktisk så er det ingenting, det er det ubeskrivelige, det er det mystiske, som kan realiseres i det øjeblik, at vi senere hen her i videoen dekonstruerer og ser igennem alt, hvad vi ikke er. Så du kan se det som en form for net-proces inden for Advaita Vedanta, hvilket betyder, at jeg ikke er den oplevelse, jeg heller ikke er den oplevelse, jeg ikke er den tanke, mentale billede, jeg heller ikke er den følelse, at jeg ikke er den konceptuelle, konstruerede idé, som jeg har omkring mig selv, at jeg faktisk ikke, du ved, er en hånd, at jeg faktisk ikke er et menneske, at jeg faktisk ikke er min depression, eller min angst, eller min stress, og det kan hjælpe dig til, at navigere og skabe en transaktion fra at gå fra at dit nuværende paradigme, hvilket er et begrænset paradigme, fanget i tankeaktivitet, til at begynde at komme op i et metaperspektiv, eller med dobbeltrettet bevidsthed, indse, at du faktisk ikke var den tanke, som tidligere genererede måske en stressende følelse i dig, eller genererede nogle følelser osv., og så kan du bare se, at du ikke er den tanke, og så før eller siden, der kan vi navigere os frem i en vågenhed, som er meget praktisk i øjeblikket, som er fri fra alle idéer, hvor du realiserer, at det eneste, der faktisk er eksistens, er det her, og du altid har været det her, og det her er det, vi kalder Gud, eller det her er det, vi kalder uendelig bevidsthed. Men vi ved så kan kalde det noget. Vi kan bare lægge nogle ord, men de ord, som vi anvender til at pege ind på det, som skal realiseres eller transcenderes her, det er udelukkende mappen, som peger på territoriet. Territoriet er ikke det samme som mappen. Territoriet er noget helt andet. Så, jeg vil lige tage noget at drikke her. Okay. Så vi kigger rundt i omgivelserne. Og så vil jeg stille spørgsmålet. Ved du, hvad det her er for noget? Ved du, hvad det her er? Så du sidder måske lige nu, formoder jeg, og du kigger rundt i din lokale, du kan få øje på en masse genstande. Jeg kigger over på nogle malerier her, og jeg kan formode, at jeg ved, hvad det er, såsom et maleri. Jeg kigger over på et maleri. Det er en formodning, det er en holdning, det er en overbevisning, det er noget, jeg har lært fra en tidlig alder, og derfor tager jeg det for givet, at jeg tror, at det er det. Men her der forsøger vi at dekonstruere, her der forsøger vi at finde tilbage til noget, som er mere primært, til noget, som kommer før en sekundær position, det vil sige det nuværende paradigme, som jeg befinder mig i, som kan være illusorisk, eller som kan være begrænset inden for sportets betydning, fordi kan du få øje på, at i det øjeblik, at du peger på et objekt i dit lokale, så prøv at finde et eller andet objekt lige nu. Kan du få øje på, at det er en aktivitet først og fremmest. Det er noget, der sker. Det er noget, som det er en tankeaktivitet. At du kalder, for eksempel, nu kalder jeg det der et maleri. Kan du så også få øje på, at maleriet, det henvender sig til sportets betydning. Og sportets betydning er i virkeligheden en opfindelse, som kommer efter det, at der er noget her i øjeblikket, som er mere rent, som er mystisk, men måske det kan være, det føles angstprovokerende eller provokerende, eller det kan være, det genererer en form for en kortvarig livskrise for dig, at wow, det føles ubehageligt, fordi det føles som, jeg vil gå ud af forstanden. Fordi jeg har været vant til at bare formode, at alt, hvad jeg kender til, alt, hvad jeg er familiær med, er virkeligt.
Fordi videnskaben fortæller os, at der er en såkaldt objektiv virkelighed herude, som vi kan studere. Der er en såkaldt objektiv virkelighed herude, som vi kan studere. Og den her objektive virkelighed er ifølge Newtonian physics, du ved, det materialistiske paradigme, et fysisk univers, så tid og sted er fundamental virkelighed, går formodningen på. Det er en formodning, som vi kan dekonstruere. Så du kan se, at det arbejde, vi foretager lige nu, det er sand videnskab, det er metafysik. Og metafysik er nøglen til at transcendere al frygt i vores liv, og alle begrænsninger, og falde ind og blive det, vi kan kalde uendelig bevidsthed, eller uendelig intelligens, kærlighed, ubetinget kærlighed, de synonymer og alle de her ting. Så igen, mappen, som peger på territoriet. Så med det sagt, er det så ikke lidt åbenlyst, at der er noget andet til virkeligheden, end bare den sædvanlige smør med. Nu kommer jeg hjem fra arbejde, og så kan det være, at jeg går ud og laver en kop kaffe. Så går jeg ind og så besvarer jeg nogle e-mails. Så ser jeg mine venner, min familie, min kæreste, gøre nogle ting. Hvad er det virkelig, der sker her? Vi befinder os i en rutine, som vi aldrig nogensinde dekonstrueret. Vi forsøger hele tiden at finde tættere på det, som er mere virkeligt lige nu. En direkte oplevelse. Når du for eksempel kommer hjem fra job, eller fra skole, eller whatever, og du kigger rundt, og du gør dine ting. Her, der lever vi i en matrix af en art. Eller i en virtuel virkelighed, som vi formoder er meget virkelig. Men det vi forsøger at gøre lige nu, er at fjerne fuldstændig og dekonstruere ved at fjerne labels, definitioner, betydning, mening, overbevisning, trosystemer af, hvad det her er, det her stof, vi kigger på, eller den bevidsthed, som er her i øjeblikket. Den her bevidsthed, som er her i øjeblikket, hvis du skal være helt ærlig over for dig selv, hvis du fornemmer en vågenhed lige nu, ved du så virkelig, hvad det her er? Eller er det, formoder du bare, du ved, hvad det er? Det kan være, at der kommer en tanke ind, som siger, nej, men selvfølgelig er det en bestemt ting. Fordi at det er det, jeg har lært. Men kan du få øje på, at det er en projicering? Det er bare noget, du formoder. Kan du validere det i din direkte oplevelse lige nu? Så hvis du for eksempel kigger på et objekt, nu kigger jeg på den her vandflaske. Prøv at gøre det samme. Det kan være, at du hiver din iPhone frem eller et andet og kigge på den. Kan du virkelig finde ordet, som er det objekt, du kigger på? Ordet, for eksempel, Fiji-vand. Nej, men så kan du sige, at det er et symbol. Nå, men hvad er et symbol så? Det er også bare et ord. Og så kan du se turtles all the way down på en måde. Jamen, vi kan blive ved, og det er en relativ position, det er en relativ holdning, som stadigvæk foregår i sprogets betydning, i dimensionen sprogets betydning. Og sprogets betydning er også bare et koncept, det er også bare noget, vi konstruerer til at beskrive, kommunikere, samarbejde og evolvere på en måde, så vi kan udvikle teknologi og progressere som mennesker. Men det kan også være, at vi er nået til et punkt, hvor vi har behov for at finde ro og finde tilbage til the human being, hvilket er, nu kigger jeg her på, og jeg kan ikke se, at det er en vandflaske. Det kan jeg ikke. Det er ikke det, min direkte oplevelse fortæller mig lige nu. Og allerede her kan du fornemme, at der er noget mere mystisk, der foregår. Hvad er det så for noget? Jamen, så ved jeg ikke, hvad det er. Så er det stadiet ikke at vide noget. Så ved jeg ikke, hvad det her er. What? Kan du se det? Så ved du ikke, hvad det er. Allerede nu er du en smule tættere på. En smule tættere på direkte oplevelse, eller at realisere din sande natur. Og det er formålet med satsang, fordi det kan slippe os fri fra al lidelse og besvær i livet. Så hvad er det så virkelig? Prøv at kigge på den en gang. Hvad er det? Er det farven blå? Det er en formodning også. Er det her plastik? Plastik, det er også et ordforråd, det er også et begreb. Hvad er så det, der sker her? Er det en lyd, der kommer ud af det, vi kalder en mund? Nej, det er også et koncept. Prøv at fjerne det også, og bare falde tilbage til stedværenheden i øjeblikket, og fornem dig selv så meget som muligt.
Okay, så nu er vi nået til et punkt, hvor at jeg vil invitere dig til at dekonstruere og være der til at indse. Prøv at gøre det som et eksperiment lige nu. Indse, at du ikke ved, hvad der sker i øjeblikket lige nu. Du ved ikke, hvad der sker lige nu. Fjern nu ideen omkring, at for eksempel, at det her det er en hånd. Fjern ideen omkring, at det her det er en arm. At det her det er hud. Alt, hvad henvender sig til den menneskelige oplevelse, inklusiv det at være et menneske. Kan du gøre det, og stadig være tilstedeværende med bare det, som er det her lige nu, det mystiske ved det her, og forblive i det her, i mystikken, og bare marionere i mystikken af, hvad det her er for noget her. Okay, så nu vil jeg invitere dig til at fjerne ideen omkring, at du sidder i et lokale lige nu. Og så kig rundt. Og det eneste virkelige, der er nuet lige nu og her, den rå oplevelse af, hvad der sker lige nu og her. Og når tankerne kommer ind, så kan du se, at lad være med at kalde det tanker. Bare se det som et fænomen. Men hvad er et fænomen? Det er bare et eller andet mystisk, der sker. Du både så kan kalde det noget. Se det fuldstændig råt, uden at drage en konklusion. Uden at have en agenda. Vågenheden er her. Okay, så fjern nu ideen omkring, at du befinder dig her i et univers. Så er der ikke noget univers. Så du befinder dig heller ikke på jordkloden lige nu. Der er kun det her. Og hvis du vender dit fokus stille og roligt tilbage, du kan sådan fornemme det her omkring, måske. Kan du fornemme, at der er en vågenhed, en tilstedeværenhed, en opmærksomhed, som er opmærksom på, at vågenheden er vågen. Det vil sige, at du er tilstedeværende, og nu kan indse, at du er bevidst omkring, at du er bevidst. Så bevidsthed omkring bevidsthed. Kan du få øje på det? Lige nu og her. Uden at pakke det ind i ideen omkring, at bevidstheden er mig som et menneske. Bevidstheden henvender sig til den og den og den og den specifikke ting, som jeg har programmeret i min bevidsthed i så mange år. Prøv at give fuldstændig slip på det lige nu, og bare være med det, som er fuldstændig råt i den her rå oplevelse, som du er i lige nu og her. Du ved ikke, hvad det er. Prøv at indse, hvor mystisk det er, det her. Fjern nu også ideen omkring, at du er et objekt, eller et subjekt i en verden af objekter. Og vågenheden er det her. Så ekspander din vågenhed ud og omfavn. Alt hvad du ser, det er dig. Alt hvad du får øje på lige nu, er dig. Vågenheden. Du er ikke et menneske. Du er ikke et menneske, som er begrænset til den her relative, eller den her position i et lokalt space. Du er helhed. Du er alt, hvad er. Du er det eneste, der er. Enhed. Den her oplevelse. Og nu vil jeg invitere dig til at slet ideen omkring, at det her det er en oplevelse, og at selv endda, at du er i live lige nu. Hvad er det her så? For I kan jo se, det er også bare et koncept, det er også bare en idé.
Så når du sletter alle de her koncepter, hvad er det her så for noget? Prøv at kigge på din hånd for eksempel. Bare se, hvad det er for noget. Se det med friske øjne. Aldrig nogensinde set eller oplevet det her på den her måde før. Hvad er det? Det er ikke en hånd. Nu vil jeg så også invitere dig til at fjerne ideen omkring fremtid og datid. Fordi kan du se, at fremtid og datid er også noget, du projicerer i nuet. Så ideen omkring datid og fremtid, at jeg har en masse mål, jeg skal opnå, jeg har en masse drømme, jeg skal opnå, og så videre, at jeg skal besvare nogle mails senere, at jeg skal lave en eller anden, deltage i en aktivitet senere. Kan du se, det er også bare noget, du projicerer i nuet i en tanke, men det forekommer i den her vågenhed lige her. Og vågenheden er mere fundamental end de tanker, som henvender sig til datid og fremtid. Så derfor så eksisterer datid og fremtid ikke. Det er en forestilling. Det er en ren og skær forestilling, og det er ikke virkeligt. Vi kan tro, det er virkeligt, fordi vi har forestillet os det, indtil at bevidstheden går i identifikation med det, med de her fænomener. Men her der arbejder vi os tilbage til det, som er mere fundamentalt lige nu og her. Så nu vil jeg invitere dig til at fornemme energien, der er her i øjeblikket. Før bevidstheden ned i dine hænder, og bare fornem hænderne rent. Uden at kalde det noget, uden at forstå noget. Der er ikke noget at forstå her overhovedet. Forsøg et træ at forstå for eksempel, hvad et træ er. Et træ er bare uvildigt. Der er ikke nogen agenda. Hvad med vand? Det går fuldstændig i overensstemmelse eller i harmoni med princippet The Tao, hvilket betyder, at hvad er uvildig, det betyder, at det er substansen, eksistensen af alt, hvad eksisterer. Det betyder vejen på kinesisk. Det handler om at gå i total flow, at se simpliciteten i alt, hvad er. Tålmodighed. Tålmodigheden ved at være komfortabel, familiær i det uvidste, og ikke vide, hvad det er. Det kan virke meget grænseoverskridende, og det kan være, at det føles som om, du falder ind i en livskrise, efter du har set den her video. Men på den anden side kan vi kalde det, at græsset er grønnere, fordi græsset vil være grønnere i det, at du vågner op på ny og indser, wow, tidligere var jeg fanget i en illusion, jeg var fanget i en matrix. Det her er virkelig alt, hvad er. Jeg er absolut hele universet. Hele universet er det her. Det her er uendelighed, der sker lige nu. Det her er uendelighed, der drømmer, at det er et menneske. Det her er uendelighed, der drømmer, at det er en bestemt ting, som er et forhold med andre mennesker, som har en mor, som har en far, som skal dø på et tidspunkt. Så nu vil jeg invitere dig til at slette ideen omkring, at du også skal dø. At død, det er en forestilling. Og være der tilbage. Det her. Det her lige nu og her. Hvad er det, der får øje på? Hvad er det, der får øje på, når tankerne kommer ind og strejfer? Kan du se det? Hvad er det, der er med dig i din dagligdag? 24 timer i døgnet. Er vi enige i, at der er en vågenhed? Fordi hvis ikke der var en vågenhed, hvis ikke der var en bevidsthed, ville du ikke kunne tænke i første omgang. Så når du får øje på tankerne, er du så dine tanker? Fordi tanker er delvise. Tanker er fænomener, som kommer og går. Så hvis du virkelig var dine tanker, kan du få øje på det lige nu, her i øjeblikket. Hvis du virkelig var dine tanker, vil du så ikke forsvinde? Vil din bevidsthed så ikke forsvinde? Vil du så ikke forsvinde som det, du kalder et menneske, når der opstår et mellemrum mellem tankerne? Tankerne kollapser. No mind. Så du kan konkludere, at du ikke er dine tanker, ved du så nu.
Hvad med en følelse? En følelse kommer og går, så du kan heller ikke være en følelse. Er du så din krop? Nej, fordi en krop, kan du se, en krop er en intellektualisering af et visuelt fænomen, som vi kalder det, også visuelt, også bare et koncept. Alt er et koncept. Så når du kigger på det her lige nu, og du kigger væk, så kan du se, at når der ikke længere er nogen tanker, så er der heller ikke nogen krop. Så kroppen er der først i det, du tænker omkring, at der er en krop. Men hvad er det, der er mere fundamentalt? Hvad er det, der er mere virkeligt? Eller en mere direkte oplevelse af det her? Direkte virkelighed. Det er det ubeskrivelige. Det mystiske. Så du er heller ikke en krop. Er du så din hjerne? Er du dine neuroner, som genererer tankerne? I det øjeblik, du måske åbner op for din skal, og du kigger ind, og du kigger på neuronerne derinde, ja, så vil de være der. Men så skal bevidstheden forvrænge i det, at bevidstheden forestiller sig, eller anvender sprogets betydning til at forklare, hvad det er. Så det er også et andet stadie i bevidstheden. Det er et sekundært stadie i bevidstheden. Lige nu skal vi tilbage til det, der er mere fundamentalt. Det, der er mere fundamentalt, er ikke, så du er ikke dine neuroner, du er heller ikke din hjerne. Bevidstheden forekommer ikke i hjernen. Det her, det er det eneste virkelige, der er. Den direkte oplevelse af, hvad det her er det mest virkelige, der er. Det er ikke ideen omkring, at du er dine neuroner, eller din hjerne, eller hvad det er. Det her lige her. Uforstyrret, udefineret, det uforklarlige. Men der er en væren, der er en vågenhed, der er en tilstedeværenhed lige nu og her i øjeblikket, som bekræfter sin egen vågenhed. Kan du vende fokus ind mod den vågenhed, som bekræfter sig selv nu? Og indse, at det er det eneste, der er. Det er det eneste, du er stensikker på er virkeligt. Det er den mest virkelige fornemmelse, du har lige nu at arbejde med. Alt andet er idéer og koncepter. Og hvad vil det sige? At det her er det eneste virkelige at arbejde med. Vågenheden lige nu og her i øjeblikket. Så nu vil jeg invitere dig til at føre dit fokus bagud. Nærmest ind i dit hoved. Og være med den vågenhed, som er tilstedeværende. Den vågenhed, som bekræfter din eksistens lige nu. Fjern ideen dog omkring eksistens. Slet alle de her begreber, alle de her fine ord, som vi anvender til at pakke hele den her virkelighed ind i betydning. Det skal dekonstrueres, det skal væk lige nu. Den rå direkte oplevelse fisker vi efter. Kan du så finde din krop i bevidstheden lige nu? Hvis du vender dit fokus tilbage ind og fornemmer, hvor vågenheden er. Er der et center? Nej, fordi et center kræver en tanke til at kunne tænke omkring, at der er et center, ikke? Er du i en position så? Det kan være, det føles som om, jamen jeg er jo her jo. Det er også en illusion. Det er en forekomst. Det er et sekundært fænomen, som forekommer efter det faktum, at ren vågenhed hviler i sig selv. Bare er sig selv, bekræfter sin egen formløshed. Det er en formløshed. Du er en formløshed. Der er ikke noget center. Det er boundless. Du kan kalde det energi. Som bare er dimensionsløs, tidsløs. Så du befinder dig ikke i tid og sted. Du befinder dig ikke i et univers lige nu. Du er ikke et menneske, som sidder på planeten Jorden lige nu. Men hvad er du så? Det ubeskrivelige, det her lige nu og her. Bevidstheden, som drømmer sig selv. At det lever, spiller en karakter, en rolle kaldet at være et menneske, som gør sin ting på jorden lige nu. Som lever, som er i live, som skal dø på et tidspunkt. Det er en drøm. Det er den vågenhed, som du kan fornemme
fri fra indhold. Ren bevidsthed. Ren bevidsthed, som er udefineret, ubeskrivelig, formløs, transparent, som ikke har nogen kvaliteter andet end en dyb indre, bare en dyb ro. Men det er ikke en følelse. Det er ikke vi befinder os ikke i dualitet, det er non-dualitet det her. Det er ikke en ting, vi er ikke en ting. Bevidstheden er ingenting. Som kan projicere ideen omkring ting. Og det er paradokset. Så på en måde er det ingenting, men alting. Så ingenting er alting. Og den vågenhed, som du kan fornemme lige nu, er alt, hvad er. Så når du projicerer ideen omkring, at der er et univers derude, når du projicerer ideen omkring, at det her er lige nu en eller anden bestemt ting, så opdigter du som bevidsthed ideen omkring, at det er lige præcis det, og du skyder den betydning lige præcis ind i det. Du kan se det som en uendelig energi. Enhed, som viser sig i variation. Enhed, som går i identifikation, og tror, at den er tankerne, at tror, at den er sin depression, at tror, at den er alle sine ting. I virkeligheden så er det bare ubetinget kærlighed, som manifesterer sig i uendelige fænomener, i uendelige universer, i uendelige dimensioner, i al evighed. I uendelighed har du været lige her som bevidsthed, er du lige her som bevidsthed. Det her, universet, det her. Og du kan generere andre stadier i bevidstheden, for eksempel når du drikker alkohol, så er du i et andet stadie i bevidstheden. Når du er på en psychedelic, er du i et andet stadie i bevidstheden. Når du ekspanderer din bevidsthed ved at være tilstedeværende i øjeblikket, så vidt muligt, at du falder dybere og dybere ind, nærmest ind i et sort hul, og du ikke længere er identificeret med at være en ting, men at bevidstheden ikke er hjemme, ikke en iPhone som filmer, men der er ikke nogen hjemme til at tage ejerskab af oplevelsen. Alt sker bare uvældigt, neutralt. Ligesom et barn, som bliver født. Du ved, et barn, som bare leger, men har ikke nogen tidsfornemmelse. Det, der sker, det er mystisk. Barnet har det ikke svært, fordi barnet leger bare og føler sig fuldstændig i live med alt, hvad det er. Det er mystisk, det der sker, men det er ultimativ frihed. Du er den bevidsthed, som lige nu og her, i øjeblikket, forestiller sig uendelige fænomener. Og når du går dybere og dybere tilbage ind i den formløshed, og du hviler i formløsheden, så kan der opstå de her fænomener, hvor du begynder at se geometriske mønstre og virkeligheder, og du belyser dig selv som bevidsthed og oplever måske det hvide lys, eller du oplever, at du forsvinder fuldstændig som menneske. Du falder dybt ind i sorg, det vil sige dig selv. Og her, der er det ikke længere en personlig bevidsthed. Der er det faktisk upersonligt. Men det er bare, men du er uden at vide, hvad du er. Du kan ikke se dig selv som bevidsthed. Du kan kun se din egen projicering. Du kan kun se din egen kontrast, som du belyser ved hjælp af din uendelige skaberkraft. Ved hjælp af ubetinget kærlighed, som skaber vibrationer i dig selv, kan vi kalde det. Og de her vibrationer er ubetinget kærlighed, af helhed, af alt hvad er, af perfektion, som genererer de her virkeligheder, som genererer som fragmenterer sig selv ud i specificerede oplevelser, kaldet den her oplevelse lige nu for eksempel. Men den her oplevelse er ultimativt, at det der sker lige nu, er absolut uendelig bevidsthed, enhed, som forestiller sig det lige nu. Det her er lige nu. Så det var det. Jeg vil invitere dig til at fortsætte den her øvelse, hvor at du hver dag måske begynder at meditere og dyrke mindfulness. Jeg har lavet et kursus, hvis du vil dybere. Har jeg lavet et fuldt kursus, som lærer dig at mestre meditere og virkelig gå dybere i det her arbejde, så du kan slippe dig fri permanent, hvis du har lyst til det. Eller det kan også være, at du bare vil finde mere ro i hverdagen. Så er det her meditation og mindfulness kursus ekstremt praktisk for dig. Jeg tager dig med ud og demonstrerer, hvordan jeg bærer mig ad med meditation, mindfulness, eftersom jeg har lært af en masse mentorer, både fysiske mentorer og bøger, jeg har læst, og mange tusind timers meditation og mindfulness mig selv, og opvågninger. Så det er pengene værd, så vil jeg invitere dig til at se det an, hvis du har lyst til det. Ellers så vil jeg invitere dig til hver evig eneste dag at bare begynde at marinere i mystikken omkring, hvad er det her for noget? Hvad er det her for noget? Og så begynde at dekonstruere, eliminere alle idéer omkring, hvad det her kan være for noget, og så vil du før eller siden indse, hvor unikt det her er.
at du er uendelig bevidsthed, uden at kalde det uendelig bevidsthed. Bare det mystiske, bare den rå oplevelse lige nu, vil bekræfte for dig, hvad alt det her er. Så det er faktisk mere eller mindre det. Jeg vil også have dig til at indse, at du har så meget mere potentiale, end hvad du går og tror lige nu. Jeg har lidt ufattelig meget i mit liv, og det har været alt lige fra stress, angst, depression. Og det gjorde rigtig, rigtig ondt. 7 år med kronisk angst og depression. Jeg fik også stillet diagnosen ADHD. Jeg tog medicin i 3 år, 80 mg på Stratea, og det gjorde mig mere til en robot. Og så det var virkelig forfærdeligt. Det er ikke særlig sjovt. Så det er faktisk de seneste 3 år, jeg har virkelig for alvor sluppet mig fri ved hjælp af meditation. Og de her spirituelle praksiser, non-dualitet, ved at anvende teknikken, jeg er ikke det, jeg er heller ikke det, jeg er heller ikke det. Ved hjælp af satsang, jeg så Muji, mange af de store anerkendte guruer, og også dem som er mindre anerkendt selvfølgelig. Og så har jeg lært af det, men så transcenderede jeg al den intellektuelle forståelse i satsang ved at bare sidde og være, meditere og begynde at mønstergenkende mig selv, og på den måde slapte jeg mig selv fri fra al den her lidelse. Og det har hjulpet mig ufattelig meget. Det har hjulpet mig så meget, at den dag i dag er der stort set ikke, der kan komme frygt selvfølgelig ind en gang imellem, men det ses hurtigt, at frygten er en illusion. Og det er bare for at belyse det potentiale, det her arbejde har. Så hvis du for eksempel oplever en svær periode i dit liv, eller det kan også godt være, at du bare er ude efter sandhed, og du har det rigtig godt med dig selv, men du bare stræber efter at kende sandheden. Fedt, hvis det virkelig er det, du gerne vil. Hvis du har det svært derimod, så håber jeg, at du har fået øjnene op for potentialet her, for at indse. Kan du forestille dig, hvordan det ville se ud, hvis det var, at du bogstaveligt talt bliver uendelighed, og du bliver det ubeskrivelige, det her. Og du indser, at der ingen grænser er for, hvad du kan, for hvad du kan opnå, jeg mener, og du ikke kun er begrænset til det her i en liv, men at du har levet i uendelighed. Du er uendelighed. Som der er ikke nogen ende, så du kan fortsætte i al uendelighed med at opleve diverse uendelige oplevelser. Lige nu er det bare den her specificerede menneskelige oplevelse, som vi kalder det. Men hvis igen du arbejder med det her, så kan det virkelig give dig indsigt er så dybe, at der ikke længere er nogen ord, som kan beskrive det. Så det var det. Og vi ses i næste video. Hej.